Nu går vi videre til første behandling af lovforslag nummer L101, forslag til lov om ændring af lov om social pension og lov om højeste mellemste og forhøjet almindelig og almindelig førtidspension. Af beskæftigelsesministeren. Forhandlingen er åbnet. Hr. Henrik Møller, Socialdemokratiet. Tak for det. Ja, tak for det. Det er sådan så, at sygehusvæsenet har vi vel alle lagt mærke til er under pres, og det har i den grad kunne mærkes derude, at covid-19 snart har været en følgesvend i samfundet i 2 år. Og det er desværre nok et pres, der næppe slipper vinteren over. Derfor så indgik regeringen og en række partier en delaftale om en coronavinterpakke til sygehusvæsenet den 5. december 2021. Som en del af den her aftale, der er vi blevet enige om at forlænge muligheden for, at pensionister og deres ægtefæller eller samlever kan bidrage i kampen mod corona, uden at blive mødt med en økonomisk konsekvens i form af modregning i pensionen. Det er den del af aftalen, vi med det her lovforslag nu skal udmønte. Jeg ved godt, at der under debatten med statsministeren her i tirsdags var lidt et spørgsmål om at sige, jamen hvad med efterløn? Hvorfor det ikke en del af det her? Og der vil jeg bare sige, at det bliver der taget hånd om og diskuteret, men det er også et spørgsmål om, at det er 2 forskellige regi, at man i givet fald skal administrere de her ordninger, men vi vil kigge på det. Ordningen den skal øge incitamentet for pensionister eller deres ægtefæller eller samlever til at bidrage til kampen mod corona. For vi synes efterhånden, det er tydeligt for enhver, at vi mangler hænder derude. Derfor så giver det selvfølgelig heller ikke mening at fastholde en ordning, hvor modregning i pensionen skal afholde nogen for at bidrage, fordi vi har sådan set brug for jer. Med lovforslaget så foreslås det således at videreføre den nuværende ordning, som gælder for både folkepensionister, seniorpensionister og førtidspensionister. Og vi foreslår, at ordningen forlænges således, at den gælder hele næste år. Det bakker vi selvfølgelig op om fra Socialdemokratiets side af. Tak for det. Der er en kort bemærkning til hr. Bent Bøgsted, Dansk Folkeparti. Ja, tak for det. Ordføreren var inde på det med efterløn. Det er jo 2 forskellige regimer, men det er jo det samme effekt, fordi hvis man laver sådan, at hvis man er på efterløn, og man gerne vil yde en ekstra indsats, i dag der er sådan, at det bliver modregnet i efterlønnen, og der er et vis antal timer, man har lov at arbejde, og så bliver modregnet for pension. Hvis man fritager al den ekstra indsats, hvis man laver noget ved corona, det kan være noget sygeplejerske, der kommer ind, det kan være sundhedsassistenter, der vil tage en ekstra tørn, eller hvad ved jeg, folk, der tager en ekstra tørn, at man så siger, lige nøjagtigt det bliver ikke modregnet i efterlønnen, men det andet, at man har normalt, det bliver modregnet. Det mener jeg godt, man på forsvarlig vis kan lave. Er det sådan, at Socialdemokratiet vil være med til at lave et ændringsforslag, hvor at det så kommer ind i det her forslag? Jeg mener godt, vi kan tage det med ind, selvom ordføreren siger, at det er et andet regi. Det er et spørgsmål om vilje. Altså det tør jeg ikke på stående fod. Nu kigger jeg ned på ministeren, fordi det, jeg ved, der er en masse teknikaliteter forbundet med det her, så om det praktisk kan lade sig gøre. Det ved jeg ikke. Altså, hvis det kan, så har jeg selvfølgelig ikke nogen problemer med det, men jeg bliver nødt til på en eller anden måde at være sikker på, at det er en mulighed, som jeg nævnte indledningsvis. Jamen, så tager vi det her omkring efterlønnen med ind. Om det skal med i det her forslag, eller om der skal komme et særligt forslag, det kan jeg ikke på stående fod svare på. Hr. Bent Bøgsted? Jamen, tak for det. Jeg har helt forstået for, at ordføreren ikke kan sige ja til det nu her, og derfor tager vi også med beskæftigelsesministeren, fordi det burde være sådan, at det her det vil være med til at give ekstra hænder, fordi der er mange der på efterløn, der er spurgt, kan vi ikke også få lov at hjælpe yde en ekstra indsats her? De ved, når hele systemet er presset, og vi har nogen, der går på efterløn, der egentlig gerne vil give en ekstra hånd med. Det burde være til at kunne løse politisk. Men jeg tager lige med beskæftigelsesministeren, men jeg kan forstå ordføreren for Socialdemokratiet absolut ikke er afvisende for det her. Det er helt korrekt forstået her, Bent Bøgsted, og jeg er sådan set enig i dine betragtninger. Så er det fru Jette Gottlieb, Enhedslisten. Ja, tak for det. Altså, jeg værdsætter jo meget, at Socialdemokratiet går ind for at lave en løsning på det felt. Og jeg kan ikke se ret mange andre muligheder end at lave et ændringsforslag til det her lovforslag, selvom det vedrører anden lovgivning end den, som det her lovforslag vedrører. Fordi substansen er den samme.
Det plejer ikke at være nogen forhindring for at lægge alle mulige ting sammen, og det kan lade sig gøre at lave det som et ændringsforslag. Så jeg kan ikke se nogen begrundelse for ikke at få sat i værk. Altså, vi er i gang med en hastelovgivning. Vi har en uge til at få det vedtaget. Det må kunne gøres. Det kræver lidt ekstra arbejde. Det er jeg ikke i tvivl om. Men jeg vil spørge, hvis det bliver stillet som et ændringsforslag, vil Socialdemokratiet så stemme for det? Ordfører? Jamen, jeg tror, jeg vil henholde mig til det svar, jeg gav før til hr. Bent Bøgsted. Det er, at hvis det under nogle omstændigheder er en mulighed, så kan jeg ikke se, at der nødvendigvis skulle være problemer med det. Men jeg bliver nok nødt til at henvise i forhold til ministeren, som er inde i forhold til ministeriet og de teknikaliteter, der kan være i forbindelse med det. Men som sagt, det er jo ikke politisk modvilje. Det er jo et spørgsmål om, hvordan vi praktisk kan gøre det her på den rigtige måde. Er det godt, Liv? Tak. Så siger vi tak til ordføreren. Ikke flere kort bemærkninger. Tak for det, Henrik. Og så er det her Hans Andersen, Venstre. Tak for det. Coronaen er igen en del af vores hverdag og samfund, og heldigvis bliver flere og flere vaccineret med tredje stik i disse dage. Venstre fremsatte tilbage i februar 2020 et beslutningsforslag, der meget ligner det her lovforslag, vi står med i dag. Det gjorde vi på baggrund af en række historier, der fortalte om et skattesmæk til de mennesker, som i denne helt ekstraordinære situation går ind og yder en ekstra indsats. Mange sygeplejersker, social- og sundhedsassistenter og ambulancebehandlere tager jo en ekstra tørn også i disse dage. Og de fortjener en tak, ikke en straf. Og Danmark står nu også med en stigende smitte, og vi er fortsat afhængige af, at dygtige fagfolk, både i den private og den offentlige sektor, hjælper os igennem denne coronakrise. Og dengang der fandt vi et behov for at få gå ind og ændre på reglerne, blandt andet jo på baggrund af, at statsministeren jo havde været ude at sige, at det kun var, at der kun var tale om enkeltsager. Det passer jo ikke. Det her lovforslag, vi står med i dag, der er skønnet jo, at det i hvert fald er 500 mennesker, der vil blive omfattet af den her regel. Det kunne jo gå hen og blive mange, mange flere. Og derfor synes vi, at det ikke er rimeligt, at der skal ske en modregning i pensionen, hvis ens ægtefælle gør en ekstra indsats. Og på den baggrund, så vil Venstre stemme for lovforslaget, og vi vil og forventer, at vi også kan finde en løsning i forhold til mennesker, som er på efterløn. Vi står i en ekstraordinær situation, og jeg er enig med Enhedslistens ordfører i, at i substansen er det jo den samme problemstilling, og derfor har jeg også en forventning om, at vi meget, meget hurtigt kan finde sammen om at håndtere også mennesker, som er på efterløn, som også gerne vil bidrage eksempelvis med at vaccinere eller med at pode, og det er jo også afgørende i den her situation. Så det vil vi gerne fra venstre side meddele, at det vil vi gerne se positivt på. Tak. Kort bemærkning til hr. Bent Bøgsted. Jamen tak til hr. Hans Andersen for den kommentar, men det betyder jo så, at allerede nu kan beskæftigelsesministeren forholde sig til, at der er flertal, der gerne vil give efterlønner ret til at yde en ekstra indsats med covid. Jeg har forstået, at Socialdemokratiet er med, Venstre er med, Dansk Folkeparti er med, jeg forstår også, at Enhedslisten er med på det, dem, vi har hørt fra nu. Og så er det bare ministeren, der skal måske tage sig sammen til at sige, lad os lige få det her ind med os sammen. Og det er Venstre klar til at støtte, ligesom Dansk Folkeparti og Enhedslisten er. Og sikkert også Socialdemokratiet klar til at støtte. Så tak for det. Ja, jeg tror sådan set, at ministeren, når vi er færdige med lovbehandlingen her, vil løbe over i ministeriet og skynde sig at lave et ændringsforslag, således at vi kan få taget hånd om denne udfordring. Fordi det er afgørende, at vi kan få flest mulige mennesker til at hjælpe os igennem krisen. Og der mangler hænder, hoveder derude. Så jeg er fuldstændig enig med Dansk Folkeparti's ordfører i den her sag. Tak. Tak for det, og tak til hr. Hans Andersen. Går vi videre i ordførerrækken. Hr. Bent Bøgsted,
Dansk Folkeparti. Tak for det, formand. Jamen, det er jo lidt opløftende her med det her forslag. Allerede nu er der positive tilkendegivelser vedrørende efterlønnen. Vi synes jo i Dansk Folkeparti, at det er rigtig godt, at den ordning bliver forlænget. Jeg har så lige savnet, at regeringen måske har taget kontakt til den kreds, der i foråret, der indførte loven i februar 2021 med ordningen. Fordi det var en anden kreds. Det var Venstre, Dansk Folkeparti, Radikale, Venstre, Socialist, Folkeparti, Enhedslisten, Nye Borgerlige. Der indgik den aftale i 2021. Så tager regeringen det så med i finansloven og siger, nu gør vi noget. Det har jo på sin plads, at ministeren måske lige har kontaktet den kreds, der står bag ordningen der for foråret 2021. Men det skal ikke skille os ad, fordi Dansk Folkeparti vil gerne være med til at forlænge ordningen. Og det vil vi også have gjort, uanset hvad, om ministeren så har henvendt sig til kredsen der. Men jeg håber, at ministeren vil tage imod de tilkendegivelser med dem, der er på efterløn, fordi der er mange, der egentlig er rimelig raske, der gerne vil yde en ekstra indsats, og det er blevet efterspurgt af rigtig mange efterlønnere. Kan vi ikke også få lov til at yde en indsats, uden det bliver modregnet? Det er jo ikke sådan, at man skal ændre andre regler i efterløn vedrørende det her, men bare give dem, der er på efterløn, lov til, at hvis I yder en ekstra indsats, der er coronabetinget, så den løn, I tjener, der skal ikke modregnes nogen steder i efterløn. Det vil være prisværdigt, og det vil give et meget større arbejdsudbud, ekstra hjælp til de steder, hvor man er presset på sygehus, og hvor det nu kan være, når det er håndteringen af corona, og det bliver der behov for. Og der er rigtig mange, der gerne vil yde en ekstra indsats. Så jeg håber, ministeren tager imod det, og som Hans Andersen Venstre sagde, at ministeren skynder sig over i Beskæftigelsesministeriet og siger, jeg har opbakning til at få lavet et ændringsforslag her. Der er bred opbakning indtil videre, og må ikke, der er flere partier, dem, der ikke har sagt noget endnu, der vil bakke op om, at vi skal lave ændringsforslag på efterløn. Men i hvert fald, så har vi positive tilkendegivelser fra Socialdemokratiet, fra Venstre, Dansk Folkeparti, og fru Jette Gottlieb, Enhedslisten. Det kommer nok også ind på talerstolen, om man ikke også, der er andre, der så kommer, så ministeren bare skal få det effektueret hurtigst muligt. Men Dansk Folkeparti støtter forslaget. Tak for det, og tak til hr. Bent Bøgsted. Bent, vil du lige tørre af? Tak for det. Så er det hr. Karsten Hønge, SF. Modregning af partnernes lønindkomst over i pensioner, det er en urimelighed. I al almindelighed, så har vi så fået hegnet et område ind her, hvor vi så har fået skabt lidt mere fairness, nemlig i de situationer, hvor partneren arbejder inden for coronarelateret arbejde. Og derfor er vi i SF selvfølgelig glade for, at man nu kan forlænge ordningen. Vi kan håbe på, at i de forhandlinger, der kører parallelt i Danmark kan mere, at vi der vil opnå en generel afskaffelse af modregning af partnernes lønindkomst. Og så i forhold til efterlønner vil jeg så bare sige, at SF jo allerede i tirsdags rejste sagen, hvor SF's formand, fru Pia Olsen Dyhr, rejste over for statsministeren, og allerede i tirsdags tilkendegav, at SF selvfølgelig synes, at modregning i efterlønnen også skal ophæves i de her situationer. SF skal støtte forslaget. Tak til hr. Karsten Hønge. Og det betyder, at vi går videre i ordførerrækken. Fru Samira Nawa, Radikale Venstre. Mange tak, formand. Der er brug for alle gode kræfter i kampen mod corona. Og det er ikke fair, at man bliver modregnet, fordi ens ægtefælle lægger en ekstra indsats for, at vi i Danmark kan få bugt med den endnu engang stigende coronasmitte. Og den ordning, der vil vi gerne være med til at forlænge, så Radikale Venstre støtter lovforslaget. Tak. Tak til fru Samira Nawa, og det betyder, at vi går videre. Fru Jette Gottlieb, Enhedslisten. Ja, tak for det. Ups. I sidder godt fast.
Ja, presset på sygehusvæsenet er en realitet, det ved vi alle sammen. Og for at hjælpe på presset, så letter man her muligheden for at gøre en ekstra indsats. Den allerede etablerede ordning udløber med årets udgang, og derfor er det forslag beregnet til at forlænge ordningen. Med den her ændring, så er vi jo faktisk i gang med at skabe en ny normal, for det bliver hele næste år. Og det er jo egentlig meget godt, for det rører jo ved det mere principielle, om ægtefællers gensidige afhængighed er en god idé. Det mener vi ikke i Enhedslisten. Vi er principielt modstandere af denne gensidige afhængighed. Og vi er derfor fuldstændig klar til at bruge de erfaringer, vi får på det her område, til at nå frem til at få afskaffet modregningerne permanent. Og ikke kun det ud fra forskellige forskellige situationer er behændigt at gøre det af forskellige grunde. Så vi ser altså frem til, at man kan ud fra det her få erfaringer, der fører frem til, at vi kan afskaffe modregning permanent. Når det er sagt, så siger jeg, jeg skal nok lade være at stille ændringsforslag om det. Når det er sagt, så siger jeg også, at vi støtter forlængelsen af ordningen, og vi er meget opsat på at få lavet et ændringsforslag, som kan føre hen til, at den også kommer til, som fuldstændig konsekvent, også at komme til at gælde efterlønner. Og så vil jeg sige, at der er selvfølgelig forskellige små bureaukratiske benspænd i den her ordning. For eksempel, at man altså faktisk først får pengene 2 år efter, at man har ydet den ekstra indsats, og man selv skal søge om det, og det kræver, at man er inde i bureaukratiet, og det kræver, at man forstår ordningerne og præcis, hvornår man skal indberette alt sådan noget. Det er ikke godt, men sådan er det jo, når vi laver hastelove. Men Enhedslisten støtter det her forslag og ser frem til ændringsforslaget fra ministeriet. Tak til fru Jette Gottlieb. Betyder, at vi kan gå videre til hr. Niels Flemming Hansen, Konservativ Folkeparti. Mange tak for det. Jamen, vi skal heller ikke tæske meget langhalm på det her. Vi er jo glade for alle de mennesker, som kan og vil gøre en ekstra indsats hver dag for at sørge for, at vores borgere i Danmark bliver vaccineret. Det er vi rigtig glade for, og der er ingen tvivl om, at vi bakker op om forlængelsen af muligheden for den her ordning. Og samtidig ser vi selvfølgelig gerne, at vi får efterlønnere med. Vi kunne alle læse Clara Kjærgaard Olsens artikel i Politiken i går, hvor en efterlønner, Annelise, får 71 kroner i timen de facto, når alt er trukket fra, og det er jo ikke rimeligt. Så vi bakker op om forslaget og ser som sagt gerne efterlønnere med på ordningen. Tak til ordføreren. Jeg vil lige spritte af. Det er jo simpelthen så vaccineret. Så er det her Lars Bøje Mathisen, Nye Borgerlige. Værsgo. Tak for det. Jeg skal også gøre det ganske kort. Vi kan godt støtte forslaget. Vi var også med i den oprindelige aftale. Vi synes, det er godt, at de her modregninger de bliver fjernet. Vi så gerne, det bliver fjernet generelt. Det er jo vores holdning til det. Og jeg har også et spørgsmål. Det kan være, at ministeren kan svare på det, når man kommer på talerstolen. Arne-pensionen. Den træder jo i kraft her 1. januar og udbetalinger derfra. Bliver de også, for der er en del efterlønner, som træder over i det, også for sundhedspersonale, som træder over i Arne-pensionen her, måske fra den første dag, at de så også omfatter den her modregning, eller hvordan har man tænkt det? Så det er bare sådan et spørgsmål, som hvis ministeren kan svare, så er vi fri for at få de udvalgsbehandling og sådan nogle ting. Og hvis de ikke er indbefattet, så synes jeg, det vil være fornuftigt at også indbefatte dem, netop så vi får alt det arbejdskraft ud og arbejde, som der overhovedet muligt. Tak. Tak til ordføreren. Ingen korte bemærkninger, og derfor går vi videre til hr. Ole Birk Olsen. Vi kommer ikke til at stemme for lovforslaget, ligesom vi ikke stemte for lovforslaget, da det oprindeligt blev indført. Vi går ind for princippet om, at en familie kan ses som en økonomisk enhed, hvor ægtefæller forsørger hinanden. Og det vil sige, at hvis den ene ægtefælle ikke tjener særlig mange penge, så kan den anden ægtefælle udnytte vedkommendes personfradrag. Det vil også sige, at hvis den ene ægtefælle tjener rigtig mange penge, så kan den anden ikke gå ned og søge om offentlig tilskud til livets opretholdelse. Vi går ikke ind for, at familier, der har store indkomster fra den ene ægtefælle, også kan gå på kommunen og få et tilskud fra skatteyderne til den anden ægtefælle. Det er det generelle princip, og det er der et flertal i Folketinget, der går ind for dette generelle princip. Der er så også et flertal i Folketinget, der ønsker at ophæve det generelle princip,
når ægtefæller de arbejder i corona-relaterede brancher. Det er vi ikke tilhængere af. Vi kan ikke forstå, at der skal gøres den forskel. Vi forstår ikke, hvorfor corona skal være, og corona-arbejde skal være et særskilt fint arbejde, som gør, at man kan undtages fra, at man skal forsørge hinanden i familien, før man går ned på det offentlige og søger om penge. Så vi stemmer imod forlængelsen af en ordning, som vi også stemte imod, når den blev indført. Tak til ordføreren. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Og tak for det, Ole. Går vi videre til hr. Jens Rode. KD. Der er noget meget rigtigt i det her, Ole Birk Olesen siger på det principielle plan. Men nu har vi jo sådan set vedtaget, at der er tale om samfundskritisk sygdom. Og med det in mente, så vil vi bakke op om lovforslaget med i øvrigt støtte til det, som Konservativ Folkeparti har anført her fra Folketingets talerstol, at vi faktisk også synes, at efterlønnerne skal med. Tak for det. Tak til ordføreren. Der var en kort bemærkning til ordføreren fra hr. Ole Birk Olesen. Værsgo. Det var en invitation. Ja, jeg vil blot sige, at et flertal i Folketinget har vedtaget, at corona er en samfundskritisk sygdom, til trods for, at størstedelen af befolkningen er vaccineret, og af den grund så er der ikke særlig mange indlagte, og det burde ikke rubriceres som en samfundskritisk sygdom. Liberal Alliance har stemt imod det, og kan derfor med ro i sindet også stemme imod, at man behandler det at arbejde med corona, som om det var noget helt særligt i forhold til modregningsregler. Og det er jo det dejlige ved Liberal Alliance, det er, at uanset om man er enig eller uenig i de beslutninger og afstemninger, der er, så er der altid konsistens og en logisk stringens i argumentationen fra hr. Ole Birk Olesen. Så det vil jeg bare gerne kvittere for. Det var absolut heller ikke en kritik. Vi har været med til at sige ja til, at det er en samfundskritisk sygdom, og det påviler jo så os at tage ansvar for det. Tak til ordføreren. Ikke flere kort bemærkninger. Tak for det, Jens. Så er det beskæftigelsesministeren. Mange tak for ordet, formand, og tak til ordførerne. Først og fremmest en tak til alle partier for den opbakning, som jeg kan lytte mig frem til, der er til det her lovforslag. Som flere har været inde på, så forlænger vi jo med lovforslaget her muligheden for, at pensionister og deres ægtefæller eller samlevere kan bidrage i kampen mod covid-19, uden at deres merindtægter bliver modregnet i pensionen. Når vi forlænger ordningen, så skyldes det, at vi fortsat ser et stort pres på blandt andet sundhedsvæsenet. Et pres, som vi desværre forventer også fortsætter hen over vinteren. Ordningen har til formål at øge tilskyndelsen til at tage en ekstra tørn på arbejdsmarkedet, og selvfølgelig ikke mindst, hvis man arbejder i sundhedssektoren. Og der er rigtig mange, der allerede har taget ekstra vagter i kampen mod covid-19, og det har gjort en vigtig forskel, og det har vi altså fortsat brug for. Regeringen og de øvrige partier bag aftalen anerkender, at vi står i en helt ekstraordinær situation, hvor vi har brug for alle gode kræfter i kampen mod corona. Det er således vigtigt, at der ikke er økonomiske konsekvenser, der afholder borgere fra at hjælpe i denne vigtige sags tjeneste. Lovforslaget viderefører den aktuelle ordning og gælder for alle førtids, senior, folkepensionister og deres ægtefælle eller samlevere, hvis de har haft ekstra indtægter, der relaterer sig til håndtering af covid-19. Med lovforslaget fjernes modregningen for covid-19-relateret ekstraarbejde for hele 2022. Og for at undgå modregningen skal pensionister som hidtil indberette de ekstra indtægter til Udbetaling Danmark, som regulerer pensionen herefter. Så er der rejst et par spørgsmål under debatten her. For det første, kan man udvide den eksisterende ordning til også at gælde efterlønnere? På regeringens vegne vil jeg bare sige, at det ser vi meget positivt på, og jeg har sendt bestillinger afsted som undersøger, både hvordan at det i givet fald kan implementeres, og jo ikke mindst også vigtigt, hvad ville merudgifterne ud over det, der er lagt til grund i lovforslaget, være, og på baggrund af det forventer jeg, at vi jo selvfølgelig under anden behandlingen kan have en fælles drøftelse af det. Så er der også af hr. Lars Bøje
blevet rejst spørgsmålet omkring modtagere af tidlig pensionydelse. Og der vil jeg bare kort svare, allerede ved etableringen af ordningen blev taget stilling til, at modtagere af tidlig pension i modsætning til en række andre pensionsydelser ikke er omfattet af ægtefælleafhængighed. Og derfor er der ikke behov for at tage særskilt stilling i den her ordning. Tak for ordet. En kort bemærkning til hr. Bent Bøgsted, Dansk Folkeparti. Jamen, jeg synes, det er positivt, at ministeren vil gå over og se på det med efterlønner, fordi det er rigtig træls, når der er mange efterlønner, der gerne vil yde en indsats, men hvis de gør det, så bliver det modregnet i deres efterløn. At hvis vi kan få det stoppet, så er det jo dejligt, og der er jo bred opslutning. Det er næsten alle partier i Folketinget, der synes, det er en god ting, inklusiv ministerens eget parti, synes det er en god ting for efterlønner til at yde en indsats. Så jeg håber, at ministeren kommer med et rigtig godt ændringsforslag, så vi kan få efterlønner givet lov til at også yde en ekstra indsats i coronatiden. Det er jo kun så lang tid, der er behov for på grund af det her corona. Det er jo ikke alt muligt andet arbejde. Det er det, der er coronarelateret. Det er det, vi taler om. Tak. Jamen det korte svar er på den direkte forhåbning, som jeg hører fra hr. Bent Bøgsted, at regeringen vil komme med et rigtig godt ændringsforslag på ryggen af den her diskussion her, og det vil vi selvfølgelig bestræbe os på. Vi har bare, inden jeg altså skråsikkert kan stå og svare på, hvordan der vil lede, så har vi lige behov for at undersøge, hvordan implementerer vi det, og hvad vil det i givet fald koste. Men som sagt, så ser vi meget positivt på det. Jette Gottlieb, Enhedslisten. Jamen, jeg vil spørge ministeren, hvordan han opfatter, at der kan komme ekstra udgifter ud af det. Altså, der er vel på finanslov og alle andre steder afsat penge til, at folk har deres efterløn. Hvis der så opstår en situation, hvor de tager et job, har man så indregnet, at okay, så kan vi trække dem fra? Nej, det har man ikke. Så det vil sige, at pengene er der jo. Pengene ligger jo i form af udbetaling af den fulde efterløn. Så der kommer ikke ekstra udgifter af, at man undlader at modregne. Der er nogle indtægter, man går glip af, som man måske allerede var begyndt at synes var en dejlig ting. Men sådan forholder det sig jo ikke. Udgifterne er afsat til at betale den fulde efterløn. Minister? Ja, og det argument kan måske synes fint nok, men på bundlinjen vil det jo stadigvæk føre til, uanset hvad man kalder det, og hvad man mener er retfærdigt, fordi der ligger jo i virkeligheden også et politisk synspunkt i den måde, at fru Jette Gottlieb argumenterer på, så vil det jo føre til statslige merudgifter. Vi har ikke en forventning, tror jeg, om, at de merudgifter vil være mange, men der vil jo være nogen, og det skal man jo forholde sig til. Jette Gottlieb? Altså, jeg forstår ikke, hvor de ekstra udgifter kommer fra. Der er en afsat beløbsramme til at udbetale efterløn til dem, der har ret til efterløn. Hvis der sker en ændring, så kan man allerhøjst komme i en situation, hvor man går glip af nogle uforventede indtægter, fordi folk bliver modregnet, fordi de får en løn. Det kan ikke være rigtigt, der ligger ekstra udgifter der, men det må vi jo kigge på. Minister? Men hvis man går glip af en uforventet indtægt, som man alt andet end lige jo også ofte kalkulerer med og regner med i de modeller, der bruges, så vil det jo også føre til, at der vil være en merudgift på bundlinjen. Og det er jo bare det, vi skal tage højde for. Og jeg kan ikke svare dig på regnestykket, fordi vi har ikke lavet regnestykket, og det er derfor, jeg i Folketingssalen i dag siger, at vi vil gerne lave det regnestykke, så vi kan få en ordentlig drøftelse under andenbehandlingen. Tak til ministeren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og der er ikke flere, som har bedt om ordet, og forhandlingen sluttede. Jeg foreslår, at lovforslaget henvises til Beskæftigelsesudvalget. Og hvis ingen gør indsigelse, betragter det som vedtaget. Det er vedtaget.